Og så vi er åbne over for alt, ikke også? Altså, jo, det synes jeg. Så skal vi bare have fat i en pædagog, vi kan få et møde med ude på bostedet. Ja, skal vi prøve at spørge, om hun kan i morgen? Det synes jeg. Ja, det skal vi lige med. Så, hej. Hej. Jeg skal faktisk lige til at snakke med Katrine. Okay. Har du ikke den anden pige med? Nej, hun er syg. Nå, okay. Ja, men ser du, jeg har faktisk snakket med Katrine. Ja. Og hun har fortalt mig, hvad hun gerne vil. Og det projekt er sådan noget, hvor du kommer, og så vil vi lave det sammen med en, der bor her. Måske dig, hvis du har lyst til. Ja. Lige det, som du har lyst til. Ja. Så kommer de, og så spørger de dig, hvad du godt vil tænke. Jeg vil gerne køre scooter. Køre scooter? Ja, og så vil jeg gerne ned på en pop og drikke øl. Okay. Er du sikker på, at det er det, du gerne vil? Ja! Fordi de kommer jo, og så kan du lave lige det, du vil. Men du kan også lave noget med at spille fodbold, eller sådan noget, hvor du kommer ud og bevæger dig og rører dig. Så har du det så dejligt bagefter. Kan du huske det? Mhm. Det har du prøvet. Ja. Og så bagefter, så har man rigtig rart, fordi man har været ude og bevæge sig. Så. Det er bare så. Ja. Så tror du ikke, du har mere lyst til det? Men altså, du bestemmer dig selv. Ja. Men der er flere. Kan jeg godt stadigvæk komme på poppedrikket? Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad vil du gerne lave med os? Jeg kunne godt tænke mig at køre scooter. Ja. Nej, Katrine, kan du huske, hvad vi snakkede om i går? Kan du huske, hvad vi snakkede om? Ja, jeg vil gerne spille fodbold. Fodbold? Ja. Okay. Det er så dejligt. Jo. Ja. Ja. Er der andet, du gerne vil? Jeg vil bare tænke mig at komme ned på poppen og drikke øl. Ja. Kan du huske, hvad vi snakkede om mere? Jeg vil gerne lave mad. Ikke på poppen? Nej. Okay. Hvad for en slags mad vil du gerne lave? Sund mad. Sund mad? Ja. Med kartofler. Med kartofler? Og salat. Ja. Og salat? Mhm. Og det er du sikker på?